Velkommen tilbage til reportage med analerne. I dag skal vi hilse på en anerkendt dansk gartner. Vi skal hilse på Aage Sørensen. Jeg tror, det er Aage Sørensen, der står herinde. Aage Sørensen. Ja! Er det dem? Dag! Det er fra analerne. Ja. Jeg skal bare få tomater. Og du har så skrevet herinde, fordi du er en anerkendt dansk gartner. Ja. Okay, men det ser ikke, altså umiddelbart ser det ikke så anerkendt ud. Nå, men det er bare fordi det er efterår jo. Så... Det er efterår. Ja, det er. Så, men den du må gerne smage tomaten. Nej tak, jeg er ikke lige til grøntsager. Nå. Det må jeg nok indrømme. Så kan du nok heller ikke lide gurkeren. Ej, jeg vil helst ikke have rådne og agurker. Det er ikke lige meget. Nej, det er øjnene. Det er det. Det er... De er meget, meget bløde. Nej, men det er nogle meget søde agurker. Okay. Ja. Men du har skrevet ind til os. Og hvorfor? Ja, men det er fordi, jeg vil gerne vise en anden måde at drive grøntsageri på. Du siger, du er simpelthen en, der sælger frugter. Eller grøntsager. Ja. Men der er jo ikke så mange grøntsager herinde. Nej, men jeg sælger da dem, der er. Det er fordi, jeg har solgt så mange, der er så mange tilbage. Man bliver anerkendt for at sælge 20-30 tomater. Jamen, det står der egentlig med at lære Søren Ryge, hvordan man passer have. Så du har simpelthen oplevet Søren Ryge. Ja. TV-helten Søren Ryge. Ja. Så det giver jo kunder, det gør. Okay. Og, Jamen, imponerende. så har jeg været ude i hans have og lært nogle ting, og tage noget med selv derfra. Blandt andet så han er så god ved ukrudtet. Så god ukrudtet. Han er så god ved. Han piller det op. Det skal vi jo, ukrudt, det skal jo også op. Ja, man skal have god ved det. Det er jo også en plante. Så det skal man behandle fint. Du er simpelthen ved at dræbe ukrudten nu, som du siger, man skal. Nej. Jeg river bare lidt på ryggen. Du river den simpelthen på ryggen? Ja, det er nogle gange, det klør sådan på planterne jo. Det synes jeg, det er lidt latterligt, det her. Du klør simpelthen ukrudtet på ryggen. Det kan godt lide det. Jeg tror, vi er færdige her for i dag. Så kan jeg ligesom være... Det er igen et useriøst indslag her. Ja. Jeg tror, vi slutter for i dag. Ja.